Det er dejligt at være her, og dejligt at se jer, og dejligt at høre alt, hvad vi har hørt indtil nu. Jeg synes faktisk, vi har haft så meget, vi kunne godt gå hjem og leve på det hele ugen. Det kunne jeg godt gøre. Vi hører om Jesus, der har gjort det hele, så vi er rene og fuldkommen lige til vi kan gå hjem i himlen. Og vi hørte også om, at jamen, det at være kristen, det er altså ikke bare lut og lavkage. Der er også problemer. Masser af problemer. Men Jesus, han hjælper os med det. Og det er faktisk også noget af det, jeg skal sige lidt om. Jeg skal læse lidt fra... Ja, jeg vil lige bede en lille bøn, fordi det er så vigtigt, at vi har Jesus med. Jesus, kom og åbne vores hjerte og tal dit ord gennem min mund. Tak, Jesus. Det gør du. Amen. Og jeg vil tage lidt frem fra Efeserbrevet. Jeg har lagt mærke til, at Tom, han kan godt lide Efeserbrevet. Han har. Og det kan jeg også. Fordi der er fantastiske ting i den. Og Efeserbrevet, det er noget med den, at der, det er ikke, hvad skal jeg sige, et forsvarstal eller undervisning. Jo, det er undervisning, men det er ikke, fordi han skal, der er nogle problemer, han skriver til en eller anden menighed. Mange af Pauls brev, det er svar, og han skal kæmpe imod fjenden på mange felter. Men det er ikke så meget det i Efesers brev. Det er ligesom noget andet. Og hvis vi har lagt mærke til, når Tom har læst for eksempel kapitel 1 og kapitel 2 i Efeserbrevet, så fortæller den om, hvor stor Jesus er, hvor fuldkommen han er, og hvilken magt han har, og hvor vigtig han er. Og det fortsætter faktisk i det kapitel 2, og det vil jeg nemlig læse lidt af. Der står faktisk i kapitel 2 de første vers, ind til vers 4, tror jeg, det er der omkring. Der fortælles om, hvordan vi mennesker er faktisk døde over for Gud, men bliver levende ved at tro på Jesus. Men jeg vil gerne læse efter, nemlig fra vers 4 af i Efeserbrevet kapitel 2. Og der står, men Gud er fuld af barmhjertighed. I sin store kærlighed gav han os, som var åndeligt døde midt i vores synder. Og det er det, vi er. Åndeligt døde midt i vores synder. Og det er alle mennesker. Og så gav han os, som var åndeligt døde midt i vores synder, et helt nyt liv gennem Kristus. Halleluja. Men så kommer der noget, som vi også skal med. Og det er det, jeg vil sige en del om i dag. Men husk, at det kun er ved hans nåde, I fik del i frelsen. Ikke alene har vi fået et nyt liv gennem Kristus, men vi har fået plads ved siden af ham i den himmelske verden. Vi har fået plads sammen med Jesus i den himmelske verden. Hvad Kristus har gjort for os, vil for altid være en demonstration af Guds fantastiske nåde og godhed. Ved Guds nåde er I frelst i kraft af jeres tro på Kristus. Det er ikke jeres egen fortjeneste, men en gave fra Gud. Frelsen er en gave fra Gud. Vi har fået frelsens gave fra Gud. Og det er ikke en belønning for gode gerninger. Lige meget, hvor mange gode gerninger har gjort, så betyder det ingenting, fordi vi har alle sammen synder. Vi har og måske også gjort gode gerninger, men det betyder ingenting i den her sammenhæng. Det er nemlig ikke belønning for gode gerninger, og derfor er der heller ingen, der har nået at prale af. Gud har gjort os til det, vi er. Gud har gjort os til det, vi er. Vi er skabt til enhed med Jesus Kristus.
Det er det, vi er skabt til. For at vi kan gøre de gode gerninger, som Gud i forvejen har lagt til rette for os. Og jeg har engang læst af Yong Gesho, han er også glad for Efeserbrev, og han har som overskrift over det, så skriver han overskriften over Efeserbrevet. Sidde, gå, stå. Sidde, gå, stå. Og sidde, det ved vi godt, når vi sidder nede i en lænestol. Jeg har en lænestol hjemme, som min datter, hun giver mig. Den sidder jeg mig i, og sover i, og slapper af i, og læser i. Og ja, den er simpelthen god. En lænestol er god, når den er en, der passer ind. Og her står faktisk, at vi har fået plads ved siden af Jesus i den himmelske verden. Jesus stod, vi ved, kan læse om, at han steg op, og disciplene så, han steg op i den himmelske verden. Og han sidder deroppe ved Guds højre hånd, som vi kan læse andre steder. Og så står det sandelig, at vi ser lige ved siden af ham, så vi kan snakke sådan med ham om alting. Og vi har del i hans magt og kraft. Så har jeg læst om en mand, han havde på sit kontor, der har han skrevet, lavet et skilt, og der skrev han på, hvor der stod sådan, husk at se nedad. Så det, nå, skal vi se nedad? Jo, fordi han tænkte, han siger, ved at du ser nedad, så ved du om dig selv, at du ser helt derop ved Jesus. Så alle, når du ser helt derop og er bevidst om, at du ser sammen med Jesus, og du kigger nedad, og der er langt ned, så bliver alle problemerne, de bliver simpelthen så små. Fordi alle problemer, du kommer til, i sammenligning med, at du sidder ved Jesu højre hånd, og hvad betyder det egentlig, at Jesus sidder der? Jamen, vi kan bare læse i Matteus 28. Jeg vil lige finde det og læse det, fordi jeg synes, det er et stærkt ord. Matteus, han skriver der. Vers 28. Gud har gjort mig, siger Jesus selv til sine disciple til sidst der i vers, kapitel 28, vers 18, følgende. Gud har gjort mig til øverste autoritet, såvel i himlen som på jorden, sagde Jesus. Jesus er øverste autoritet i himlen, men også på jorden. Så det er han er simpelthen den, der bestemmer på jorden her. Derfor sender jeg jer for at gøre mennesker fra alle folkeslag til mine disciple. Døb dem til at tilhøre Faderen og Sønnen og Helligånden, og lær dem at adlyde alt, hvad jeg har befalt jer. Og husk, jeg er altid hos jer, lige til denne verden ophører. Ja, Jesus, han har fået al magt i himlen og på jorden, og vi ser lige ved siden af ham. Og han er altid hos os, lige til denne verdens ophør. Kan det blive bedre? Det synes jeg ikke. Det er fantastisk. Og det er jo så også det, Paulus han faktisk siger her i Efeserbrevet. Det er sådan, det er set det samme, han siger der. Og at vi har fået en plads der ved siden af Jesus. Og den, vi sidder ned, og jeg vil sige mest om det, og at hvile, og ikke så meget om det de andre ting. Yong Gesho, han sagde, at det første, der står, det er at sidde og slappe af. Det næste, det er at gå, og det kommer i kapitel 4 i Efeserbrevet.
hvor at gå, det betyder, at du skal ud og gøre noget. Du skal leve livet her. Og hvordan du skal leve det, det fortæller Paulus han noget om der i kapitel 4 og 5 og noget af kapitel 6. Og blandt andet, hvordan du skal have det i dit hjem og din familie og det hele taget. Hvordan du skal leve sammen med andre mennesker. Hvordan du skal ære Gud med dit liv. Det der er andet. Og så var der jo den tredje ting. Du skal stå. Og i det her tilfælde, der betyder, at du skal stå fast simpelthen. Fordi, som der står i kapitel 6, vi skal tage Guds fulde rustning på. Hvorfor skal vi det? For vi kan stå imod fjenden, djævlen og hans åndsmagte, som er ude på at vælte os og ødelægge os. Det kan vi være helt sikre på. Han er der også, og han er efter alle Guds børn. Det er også han er efter. Dem han har i forvejen, det behøver han ikke, og dem kan han bare være lidt god ved en gang imellem. Men os vil han ødelægge. Han vil gøre alt muligt for at ødelægge os. Men det skal vi bare være bevidst på om. Og så er det, Paulus han siger, men så tag Guds fulde rustning på, så I kan stå imod og stå fast og vinde på sejrens dag. Så du kommer igennem kampen, og du har vundet sejren. Det er det, Efeserbrevet taler om, de tre ting der. Og det er det, jeg vil sige noget om i dag, også at jeg er begyndt på, at vi har plads sammen med Jesus i himlen. Og husk at se ned her. Hver eneste gang, hver dag, du møder, og du synes, der er problemer masservis. Og der kommer problemer. Det kunne vi høre. Vi fik et vidnesbyrd om problemer. Og det får vi alle sammen. Nogle er større og mindre, nogle er kolossale. Vi kan ikke se over dem. Men vi ved, at vi husk, du er langt op over alle problemer. Og når du så ser ned af den, ja, så er det ikke så stort ud. Og du ser ved ham, der har al magt i himlen og på jorden. Så Jesus er med dig, og med os altid i enhver situation. Og det er jo fantastisk, at det er sådan. Og, men for at vi kan være og blive siddende der, så er der nogle ting, vi må gøre. Vi må tro på, at han er den, han siger, han er. Vi må tro på, at Jesus er Guds søn. Vi må tro på, at Gud elsker os. Og det er simpelthen vigtigt, at vi gør det. Ja. Og det er jo også det, vi igen og igen, Jesus han siger til det. I tro på Gud, og tro på mig. Og så siger han, og jeg går hjem til min himmelske far og gør en plads red for jer, men tro på Gud, tro på mig. Og det er det, vi skal gøre, simpelthen at tro på Jesus i enhver situation. For han vil aldrig slippe os, og aldrig forlade os, det var det, han også sagde der. Og så tænker vi kan det der med at tro, så tænker jeg på, Jesus peger også tit hen til, og den nye testament peger hen på det gamle testamente, og se Israels folk. Gud hjælp dem jo ud af Egypten, og hjælp dem igennem ørkenen og helt til Israel. Men der står også i Hebræerbrevet, at de kom ikke ind i Guds hvile. De nåede ikke det, Gud ville have, de skulle have. Gud han ville have haft, de skulle være hvile i ham og tro på ham undervejs. Men hvis du læser i for eksempel i kapitel 14 i anden Mosebog, så kan du se, jamen Gud har lige hjulpet dem igennem det røde hav. Og fjenden var blevet druknet alle sammen. Og så rejser de videre mod Israel og kommer til bjerget, hvor de skal tjene Gud. Men så kommer der nye problemer. Ja, det gør der altid. Der kommer nye problemer. Og hvad kom der? De kom der til, jo, så var det,
så har de ingen mad. Og så begyndte, hvad gjorde israelitterne så? De begyndte at knurre og lave vrøvl, og de fik heller, de har heller ingen vand. Og hvad gjorde de for? De begyndte, de lavede vrøvl over for Moses. Og sagde til Moses, hvorfor førte du os herud, for vi skal dø her? Hvorfor er det så elendigt her? Her, vi vil tilbage til Egypten igen. Hvor, det var da meget bedre. Der fik vi da det mindste noget at spise. Og der har vi et sted at bo og alle ting. Så fører du os herud i den elendighed. Og så siger Moses, ti nu stille. I skal være nu stille. Hør, hvad Gud siger. Og så går Moses til Gud og siger, du kender det problem her. Og hvad gør Gud så? Han sender mad. Han sender manden, så de hver morgen kan gå ud og samle madkorn op og male og lave grød eller brød, eller hvad de nu laver. De fik manden, og lige stand, når der, de mangler vand, og de, jamen, hvad gjorde Gud? Han sagde til Moses, slå på en klippe. Det ville vi aldrig selv komme i tanke om, at på en klippe, sådan en stor sten der, at den skulle slå på den for at få vand. Men det sagde Gud. Og så skete det jo. Men, og så er det, der står i det nye testamente, at de fik ikke lov til at gå ind i landet, fordi de var fuld af vantro. Så det var meget længe, inden de overhovedet kom ind i landet. De gik 40 år rundt der. Nå, de kunne have gået på 20 dage eller sådan noget. De kunne nemt have gået, hvis de jo går lige op, så var det ikke så langt. Men de gik rundt i 40 år på grund af deres vantro og deres vrøvl, og hele tiden var utilfreds. Men Gud var bare med hjerte imod dem, og vi ved, hvordan de kom ind i Israel. Men vi må lære af dem, at vi ikke gør nøjagtigt det samme. Snart der kommer et problem, så begynder vi, og så bliver vi kede af det så. Så har vi det lidt. Hvordan skal jeg nu klare det og alt det der? Egentlig så burde vi, ja, Paulus han siger simpelthen, sige tak under alle forhold. For det er Guds vilje med os i Kristus Jesus. Os, der er i Jesus Kristus, så har den magt sammen med ham. Vi har aldrig et problem, der ikke kan klares. Aldrig. Så vi, i stedet for at blive ked af det, og lave vrøvl over det, og være utilfreds, så ønsker han, at vi skal sige tak, fordi han hjælper os med de problemer. Vi har jo lov til at komme til ham med alle problemer. Det er han siger. Kom til mig, og jeg vil give jer hvile, siger Jesus. Kom til mig. Og kast alle jeres bekymringer på mig, for jeg har omsorg for jer. Og det er vigtigt, at vi gør det, og vi tror, at det nytter. For det gør det. Det hjælper. Og der er en ting mere, som jeg gerne vil, vi skal lige have med også her. Og det var det, der stod længere ned i teksten. Gud har gjort os til det, vi er. Vi er skabt til enhed med Jesus Kristus, for at vi kan gøre de gode gerninger, som Gud i forvejen har lagt til rette for os. Har I nogensinde tænkt på det? At Gud har lagt ting til rette, han vil have, at vi skal gøre. Han har lagt et liv til rette, som vi skal gå. Ja, der er måske nok nogen, der har oplevet, at livet den gik stille og glat. Men jeg ved i hvert fald af egen erfaring, at det, jeg har planlagt, det kom ikke til at ske. Jeg har jo regnet med, at jeg skulle være med. Min far har en temmelig god gård herude i Bølling.
og jeg var den ældste søn, og så var det normalt, sådan var det ved de andre gårde derude. Den ældste søn, han fik gården. Og det kunne jeg også have fået. Og jeg har brødre, som så har ferie, men jeg har en bror, der har fik det i stedet for. Men Gud, han sagde til mig, at jeg skulle gøre noget andet. Og det gjorde han. Og Gud havde ikke bare sagt noget. Han blev ved hele tiden, livet igennem, og lede dig. Og jeg i hvert fald, mange af de ting, som jeg har været igennem, dem har jeg, det anede jeg ikke, at jeg skulle gå den vej. Og nu er det bare hårdt, men selv de hårde ting, de blev til velsignelse. Og jeg tænkte til, hvordan i alverden skal jeg nogensinde komme igennem det her. For eksempel, jeg kan godt huske, da vi købte lokaler om på Østergade. Og så, alle dem, der har været med til det, de forlod os sådan set. Vi forlod. Jeg tror ikke, vi var kun en 5-6 stykker tilbage, eller det var vi måske ikke engang. Alle de andre, de forlod os. Og det var så fordi, at de var ikke enige med os i det, vi selv vi har aftalt det. Men det her, det kunne de glemme, vi har aftalt, at vi skulle være en pinsekirke. Det ønskede de ikke lige. Så forlod de os, så stod vi der med håret ned ad nakken. Og vi havde købt, så vi var ansvarlige for den der kirke der. Men ved I hvad? Gud, han hjalp os skridt for skridt for skridt. En kom og gav os 10.000, en gav os 200.000, og så kom der nogle mennesker og hjalp os også. Lidt efter lidt. Sådan har vi oplevet Gud. Og jeg kan huske, dengang jeg har sagt til Gud en gang, Gud, det her lokale, det skal vi skal have noget større lokale en gang. Vi skal have noget andet, hvor vi kan komme mange flere folk. Sådan tænkte jeg. Og jeg vidste ikke, og jeg gik snart med Gud om det, kan du vise mig det en gang? Og det er helt overraskende. Pludselig kom jeg forbi ejendomsmæglen, så kunne jeg se et hus, var til salg, som jeg havde set hjemme i den stue, vi havde. Så kunne jeg kigge ud af vinduet og se en bygning, der blev bygget derovre. Og jeg havde sådan derinde. Ja, det var egentlig godt. Det var dejligt, hvis vi kunne få den bygning derovre. Så det tænkte jeg. Og så da jeg kom derned, forbi ejendomsmæglen, så jeg lige pludselig, at det var til salg. Og så slog det ned, men det skal vi have. Så jeg tænkte mig til, det kan vi da ikke. Gud, det kan vi da ikke. Men jeg havde det sådan, vi skulle gøre det. Og så sagde jeg, blev vi enige om også, for vi skulle have det op på menighedsmøde, og det havde vi. Og vi havde to huse dengang, og vi blev enige om, at vi skal i hvert fald have solgt det ene. Og det var der ingen, der ville købe. Hvem købte så? En, der hed Kim, jeg er nogen af jer, der kender ham. Og han var fattig. Han havde ikke en øre, og det har han faktisk aldrig gjort. Undskyld, Kim. Men han købte huset. Det var utroligt, at han kunne gøre det. Men så var vejen banen på det plan. Og vi fik, hvordan vi fik tænkt, men vi havde sådan, jeg kunne gå ned og lægge 700.000 kroner, så fik vi i hvert fald nok til udbetaling, og så fik vi de der lokale derom, som vi måske får igen nu. Og så kom det om, og der var ikke rigtig mange, der var en familie, som manden, han skulle gå på efterløn, så tænkte jeg, han kan da hjælpe mig med at hjælpe med at gøre tingene i stand, det var mig at lave jo. Så, men hvad gjorde de så? De flod menigheden. Og så tænkte jeg, Gud, nu må hjælpe mig. Hvad gjorde han Gud så? Han sendte John. Og John og mig, vi har knoklet derom og for at lave en masse ting i stand. Så det har jeg været meget glad for, og jeg ved, det er Gud, der har gjort det. Og så var der jo et problem med, vi gav 1,6 millioner, og vi har kun 700.000, vi har betalt. Så hvordan, vi skal have alle de andre forrentet og afdraget og sådan.
Og så tænkte jeg, det, den lille flok vi er, det kan vi ikke. Mark Gud, hvad gør vi? Hvad gør vi, Gud? Og jeg har mine planer. Jeg tænkte, ja, vi kan måske lege den der store sal ud. Men pludselig så kommer John og siger, vi skal lave en skate center der. Og jeg tænkte, jamen det er måske for Gud af. Så vi var nede ved kommunen og fik tingene, og fik lov til at lave det skate center. Så, og de støttede det, så det er det, de skal gøre jo. Så det gjorde de. Og så har vi rigeligt med penge. Så gik det hele. Sådan er Gud. Fantastisk Gud, vi har. Så er også det der med Gud, han er med os. Og det liv, vi skal leve, og det vil jeg også sige til jer unge, det er vigtigt, at I beder Gud om at snakke om og lede jer til det rette. Det vil han gøre. Simpelthen. Gud vil lede jer. Men det er også vigtigt, at I lytter til, hvad han siger. Jeg kan huske, der var noget af de ting, han sagde til mig, så sagde jeg, det kan jeg da ikke, Gud. Det kan jeg da ikke, Gud. Nu skal jeg læse til præst her, og nu har jeg lige snart færdig med min studie. Det var en anden. Jeg har nemlig fået nogle bøger af en mand, der hedder Josh Møller. Jeg ved godt, jeg har sagt Josh Møller mange gange. Men det var det en, der havde sagt til mig en gang. Du bør læse Josh Møllers egen skrifter. Og det tænker jeg, jeg havde læst om Josh Møller på dansk, men Josh Møller, han var jo i England, og jeg tænkte, da jeg var kommet over til København, jamen, det kan være, at jeg kan finde dem i antikvariat et eller andet sted. Så jeg løb fra den ene antikvariat efter den anden, for at finde de der bøger, at Josh Møller, hans egne skrifter. Og de sagde nej alle sammen. Til sidst, så har jeg kun et sted tilbage, så tænkte jeg, det er det sidste, så giver jeg det. Og så gik jeg ind, og så spørger jeg til ham, er de også Møller? Så siger han, nej, det har vi ikke. Nå, okay, det var ikke noget. Så jeg gik ud af døren, og lige da jeg var lige ved at gå ud af døren, så siger han, stop lige et øjeblik. Og så smutter han ned i en kælder, så kom han op med 4 bøger, at de også Møller, han selv har skrevet, på engelsk og gav mig for 15 kroner. Og jeg var ikke god til engelsk. Jeg kan slet ikke det der med mundtligt, men jeg kan godt læse engelsk. Og det gjorde jeg blandt andet. Jeg kæmpede mig igennem det der. Og det skulle jeg aldrig have gjort, for det laver min liv om. Fordi så Gud, han gjorde noget gennem de bøger der. For han fik mig til at gå om i pinsekirke, hvad jeg aldrig ville have gjort. Og min far og mor, de var gære af det. Så det var et færdigt sted at komme. I pinsekirken, der kom man altså ikke. Nej, det er lige så slemt i hvert fald som Jehovas vidner. Og sådan var det i mit hjem, og også den kreds, jeg kom i. Jeg kom i KFMOK og Indre Mission og Luthers Mission, de kredser der. Men der var ingen pinsefolk, fordi det du i hvert fald ikke. Og så vil Gud have, at jeg skulle gå om i pinsekirken. Det har jeg godt nok svært ved. Jeg kan godt sige, det tog ham 2 år at få mig overbevist om det. Fordi jeg skulle gå derom og blive døbt som voksen. Det var det, jeg blev klar over, at jeg skulle gøre. Men Gud er vores far og vores omsorgsfulde far, og han er vores frelse, men han er også vores herre og mester. Det er vigtigt, at vi lytter til, hvad han har at sige til os, og gør det. Så Gud er en virkelighed. Han kan ikke tro, han er en virkelighed. Og han hjælper os. Han elsker os. Han har omsorg for os. Han gav sit liv for os. Så det der stod her til allersidst, nemlig, vi er skabt til enhed med Jesus Kristus, for at vi kan gøre de gode gerninger, som Gud i forvejen har lagt til rette for os. Tænk på det. Gud
har en plan for dit liv. For hver eneste dag. Sådan er det, for han har en plan. Og vi har vores egen plan, og det har jeg også haft. Men Gud har en plan for dig, for mig og for vores kirke. Så jeg er fortrøstning for det. Og jeg vil også sige, jamen Gud har været god ved os. På mange, mange måder. Jeg er meget glad for den flok, vi er nu. For jeg mærker, vi er en enhed. Vi har den der enhed, en sådan. Vi er ikke så mange. Det gør jeg ikke så meget, for Gud er med os. Så vi er det på det sejrenes felt. Tak. Tak, Jesus, at du er med os. Amen.